Jeg tilhører den mest elite af 6-7 burgerne i hele universet, mand. Jeg vil simpelthen ikke blive gjort til grin af sådan en skibidi beta ligesom dig, Kakarot. Jeg er den største Sigma 6-7 burger, der nogensinde har levet. Og lytte til så meget Joy og ASMR på samme tid er ikke godt for min krop. Hvis jeg bliver ved med at edge mig selv så meget, så tror jeg ikke, at min del kan holde sig op længere. Blod. Mit noble blod spildt af sådan en beta ligesom dig. Nej, jeg vil simpelthen ikke lade det her Gangnam Style. Jeg vil simpelthen ikke lade det her Gangnam Style. Din skibidi har lige kostet dig hele verden. Jeg vil buste ud over det hele, og der er intet du kan gøre til at stoppe mig. Nothing, så hvad? Prøv at undvige den her, hvis du kan. Det kan godt være, at du redder dig selv, men du kan ikke redde din ene burger. Den fik mig til at not. Hvad kan jeg gøre? Jeg bliver nødt til at prøve det her. 500 Mommy ASMR videoer på samme tid med JOI og Jerkmate i baggrunden. Det er håbløst. Der er intet du kan gøre for at stoppe min burger. Forbered dig på at blive til en beta permanent. Umuligt! Hans edging er stærkere end min burger! Jerkmate! Rain!